du sidder på nettet, så kan du få browseren til at huske på adressen. Der er to måder at gøre det på. Du kan gemme dem op i favoritlinjen heroppe, så fungerer det ligesom faner, du bladrer imellem. Eller du kan gå op og bruge stjernen, favoritter heroppe, og gemme dem derunder. Der kan de også ligge i mapper. Det er det samme, som ligger under menupunktet favoritter. Nu viser jeg dig, hvordan du gør det. Jeg står her og åbner browseren og åbner Google, og jeg skal lige se, om favoritlinjen er på. Jeg højreklikker her og sætter favoritlinjen på. Du kan se, om du har den ved, at den gule stjerne er over i venstre side med en lille grøn pil på. Når den er der, favoritlinjen aktiv, så kan jeg klikke i den, så bliver den side, jeg står på nu, fået til favoritter. Jeg prøver lige at slå op på en anden side. Den vil jeg også gerne have ind på favoritlinjen, så jeg kan komme tilbage til den når som helst. Og altså, favoritlinjen er der også, når jeg har lukket browseren og åbnet den igen i morgen, så ligger de her faner stadigvæk. Så det er altså en måde at huske på adresser. Så jeg kan klikke i stjernen, og så bliver de bare fyldt hen af favoritlinjen. Jeg kan højreklikke i dem også, hvis jeg vil slette dem. Men ellers så klikker jeg bare med venstre for at slå op på siderne. Så er de der lige med det samme. Så det er en mulighed, det er favoritlinjen. En anden måde, det er at klikke i stjernen herover. Det er også favoritter, men der kan jeg lægge dem i mapper. Der ligger nogle mapper i forvejen, de ligger automatisk, når man installerer Explorer. Men jeg har også tilføjet to mapper selv. Hvis jeg slår op på en side herover og siger føj til favoritter, så kommer den ned i den her liste. Google kommer så ned her i favoritlisten. Og det betyder, når jeg så står på en side og gerne vil på Google, så kan jeg aktivere den herfra. Det er det samme som hvis jeg nu står her og så gerne vil tilbage på Google, så kan jeg trykke på stjernen og sige Google. Så slår den op på den adresse. Hvis jeg har rigtig mange adresser, jeg vil huske på, så kan det være en god idé at lave mapper. Det gør jeg ved at arrangere favoritter. Herinde er der mulighed for at se ny mappe. Kan jeg altså oprette en holder til en masse adresser. Jeg laver en, der hedder planlægning her. Og så kan jeg altså lægge adresser ned i den, når jeg har oprettet den. Det kan være, at jeg vil have en eller anden, hvor jeg planlægger nogle rejser i. Jeg kan skrive her flybilletter.dk for eksempel. Og sige, den vil jeg gerne huske på, den adresse. Så kan jeg føje den til mine favoritter. Og jeg vil ikke bare lægge den ned i favoritter, men jeg vil have den ned i lige præcis mappen planlægning. Så den skal jeg stille hen på og sige tilføj. Så ligger den her adresse nede i favoritmappen planlægning. Og hvis jeg står på en anden side og siger, nu vil jeg godt lige kigge på flybilletter, så kan jeg finde den her. Og den slår op på adressen. Hvis jeg ikke vil have den længere, en adresse eller en mappe, så højreklikker jeg og vælger at slette den. Hvis jeg sletter en mappe, så forsvinder alle de adresser, der ligger i mappen. Så det er altså en anden måde at organisere dine mapper.